Buster! Ja, bare. Er det sådan, du har et sted at lægge madpakken, det der? Ja, det er rart lige at have lidt med. Ja, ja. Skal jeg lige lægge den her pænt med? Snigeren sæt. Er det ikke blevet fin, Kasper? Ja, bare blevet så lækker. Ja. Og så er det jo fedt, fordi det er sådan et lithiumbatteri, der jeg ved ikke, hvad man egentlig lige kalder betegnelsen. Det var ingenting. Men det var i hvert fald, man tror det er løgn. Ja. Altså man tror, de har glemt at putte indmaden i det batteri, man står med. Det er rigtigt, det er virkelig var ingenting. Så det er fedt. Det skal bo der. Nu har vi jo ikke rigtig plads til det under sædet mere. Så er vi nødt til at finde på noget andet. Der var faktisk nogen, der har spurgt på YouTube, hvorfor man fjerner indmaden på sædekassen. Det er bare for, at der er plads til karburator og luftfilter. Ja. Jeg tror, vi har heller ikke været nødvendigt, at vi har fjernet det her til batteriet. Det kunne godt have været her, men vi blev bare lidt enige om det, vi stod med det, at det var pænere at fjerne det hele. Hvad sker der nu, Ken? Hvad har du gang i? Ja, vi skal lige have det der beslag til batteriet lige sat lidt bedre fast. Svejs lidt bedre fast. Ja. Og så skal der... Vi skal lige have fat i sådan en gummistrop. Ja. Så tænker jeg egentlig, at vi skal prøve lige at have køleren lidt på igen. Og så skal vi lige prøve med kølerslanger og det her, vores vandpumpe, hvor det skal sidde hen. Ja, for det er noget med, hvis vi skal have lavet et beslag til vandpumpen, så skal vi have det gjort nu. Ja. Inden vi får det malet. Ja, fordi ellers skal vi til at slive malingen af. Og så har vi... folk har spurgt... Hallo? Vi skal se, hvad der skete. Folk de har spurgt angående den der bagstederdæmper, hvad det lige skulle være for en. Det afslører du vel nu? Ja, men præcis. Den kommer lige i videoklip, når vi er færdige med at snakke her. Det er sådan en Stage 6 RT. Kasper, han er helt vildt. Han er er helt vildt. rimelig op at køre. Ja. Godt, jamen... Det prøver vi. Sæt i whack, som man siger. Det er altså en fed udstykning, det der. Ja, den har den helt aggressive vinkel. Ja. Det er svindel med. Det er da ikke så tit, at nu kører den her. Nej. Jeg tror nok, de er helt møre, de dæk der sidder på. Det kunne være, vi skulle brænde dem af på et tidspunkt. Ej, ikke nok om det brænder. Nu har vi vist lavet brænder nok lige for. Ja, men der bliver jo jul næste år. Ja. Den tid, den sov. Kenden, hvorfor står Aeroxen på liften? Det gør den, fordi vi skal have fræs til vores remskiver og vores rem og alt det, så det kan køre med store remskiver over på joggen. Og vi har ikke fået remskiveren, som vi skal have i fra Polini. De er ikke kommet hjem. Så vi låner lige fra den her, så vi kan vise, hvordan man gør det. Så det er derfor, den er kommet herud stå. Nu gik vi jo lidt der mellem jul og nytår også. Var det noget med, at du fik lavet noget på joggen der? Ja, jeg har lavet nogle ting på den, som vi valgte at sige, at det vil vi ikke bruge et afsnit på at vise, at vi lavede, fordi det er... Nej, der var ikke helt nok i det. Nej, det er lidt kedeligt. Hvad er der sket? Vi har lavet en holder til vores batteri, til under frontskjoldet. Så har vi lavet beslag til vores vandpumpe. Polini vandpumpe. Mega fed. Nice. Og så har vi sat sådan nogle her på siden. Der sidder normalt nogle beslag til fodhviler bag. Ja, det skulle jeg til at sige, der sidder der fodhviler originalt der. Ja, men det gik nok ikke stærkt nok. Dem fik jeg skåret af rimelig hurtigt. Der er letvægtstuneren, han var i gang. Og så fandt vi ud af, at dem bruger man egentlig tit på jogger, når man kører race. Så det kan man se, når de kører race på dem. For at være helt fair, så havde Simon faktisk sagt det. Ja. Hvor vi bare var sådan, hold kæft, det vil du ikke ski om. Af med dem. Ja. Så der skal lige lide en offentlig undskyldning til Simon, og nu er det selvfølgelig på igen. Alt er godt. Det ligger også helt fladt ned. Indrømmer. Det var en fejl. Undskyld. Ja. Vi har lavet det om. Det der skal ske nu, det er, at vi piller motoren af. Og så skal vi have fræs til de remskiver og rem. Og så skal vi have fræs til vores cylinder, så den kan gå i.
til skørter og skyllekanaler og det. Det må blive det, vi skal i gang med. Den her, den kører med store remskiver, så den er fræst af her. Det tager nogle kilo remme, før det kommer til sæsonen, gør det ikke det? Ja, det er man nødt til lige at fjerne med en fræser eller med vinkelsliver, eller hvad man lige har derhjemme. Ja. Og det skal både gøres i toppen og i bunden. Og det er også så. Ja, det er også her. Men det er ikke fordi, nogen de fjerner simpelthen hele vejen opad herinde. Det er ikke... Man kommer til at fjerne en masse styrke i blokken, gør man ikke det? Man fjerner noget af det. Altså, der sker ikke noget, så længe du har kickstarter-skjold på. Men er det ikke også egentlig de der hypermaskiner, der har det med at brække der? Det er set ske, men og spørgsmålet er så, om folk har kørt uden kickstarter-skjold, eller... Nej, det gør man i hvert fald ikke på en hyper, men når det bliver været spændt ordentligt fast. Ja. Når man har fået købt sådan en her, det er store remskiver det her. 128 mm, ikke? Ikke sådan, ja. Så når man har sat det i, så kører remmen på motorblokken hernede. Så er man simpelthen nødt til at fjerne noget af aluminiumen i blokken. Og det man gør, det er, at man fjerner lige dem, der er hernede i bunden. Sådan ind til... Kunne vi ikke lige drøne over og kigge? Man fjerner simpelthen bare herind til. Så en god indikator, det er jo egentlig op til det hak der. Ja, Så er der frisk kendt. så er du fræst. Så det er det drejer sig om, når man skal lave plads til sine store remskiver i sin knallert. Man kan, hvad nu venner, om man har fået købt sit 70 kubik kit hjem, og man selvfølgelig havde en begrænset blok. Man skal have det helt brede kit på. Ja. Så skal man fjerne cirka 1,5 mm hernede af godset. Og heroppe det samme. Man kan godt gøre det uden at skille sin motor ad. Det er der mange, der gør. Og så blæser de krumtappen ren, fylder den op med bremserens, og så tryk luft ind, og så blæser de alle spånerne ud bagefter. Og man skal jo lige have noget papir ned omkring tappedyret, skal man ikke det? Det kan man godt gøre jo, men det er den også set ske før, og det fungerer. Man kan jo godt være uheldig, at der ligger noget tilbage, det skal man bare være klar over. Så det allerbedste er, hvis man har sin motor skilt ad, så fræs det væk. Ja. Men det kan godt lade sig gøre. Den motor her, den skal vi alligevel have skilt ad og have krumtappen ud. Nu dækker vi den bare lige lidt af hernede med noget papir. Man skal bare huske, når man så begynder at køre med sin fræser, så alt det papir, den rammer, det er rundt over det hele. Ja, det står over det hele. Det her, det er klart nemmest at gøre, når motoren er skilt ad. Men det kan altså godt lade sig gøre på den måde her. Nu skal vi lige se, at cylinderen, at vi har fået taget nok af. Og du kan godt se, selvom vi har dækket af, og vi blæst lidt bagefter, så kan du ikke undgå, at det er fuld af spåner herinde. Det skal ud, det hele. Der må ikke være noget tilbage. Den suger det lige op i cylinderen, når det er, den starter. Her er vores cylinder. Bum. Så passer det bare. Man skal selvfølgelig også passe på, at man ikke får taget for meget af, tænker jeg. Jeg vil sige, det betyder ikke så meget, men altså, der er ligesom sådan nogle kanter. Hvis du bare sliver de kanter væk, eller fræser de kanter væk herinde, cirka 1,5 mm hele vejen rundt i de 4 punkter der, eller de 3 punkter. Men den skal altså gå i sådan der relativt let bagefter. Du må ikke skal slå eller banke på sådan en cylinder, den skal i. Den skal... Nu kan det jo godt skyde lidt, at det lyder som om, den sidder sat nemløst, men det er jo så fordi, den ikke hænger i pinbolden. Ja, ja. Men den skal kunne gå sådan her i. Inde i sådan en krumtapshus, der er jo en oliefilm. Og der vil alle spånerne jo sidde fast i den oliefilm.
Der må ikke være nogen spåner tilbage i en sådan krumtabshus. Lige snart du starter knallerten, så trækker den lige med op i stemplercylinderen, når den kører. Så det skal man prøve at få vasket ud på en eller anden måde. Køb en bøtte bremserens. Gå ind og hente mors gamle håndklæder eller hendes nye. Ned under knallerten. Og så køre rundt på krumtammen samtidig. Det opløser alt olien, så alle spånerne de løber med ud. Og det er selvfølgelig ikke en garanti for, at alt det kommer med ud. Men altså det her det er den bedste måde for at prøve at få det med ud, ikke? Altså hellere for meget end for lidt af det her. Hvis man har trykluft, så blæser man ind i krumtapshuset og kører rundt på krumtammen lige så stille. Og det bliver man bare ved med. Indtil, altså, man skal være sikker på, at der ikke er nogen spåner tilbage i det. Så. Det er ikke sundt. Men det er den eneste måde, du sådan lige kan rense af på. Vand, det skal jo selvfølgelig ikke derned. Jeg lægger lige de her. Når man nu har brugt sit bremserens inde i sit krumtapshus, og man har blæst med trykluft, som man selvfølgelig ikke må, på grund af at det er skide giftigt, så er alt oliefilm væk. Inden man monterer sin cylinder, så gør man klog i at give den her totaksolie ned til krumtapslejren og ned til bundlejet i krumtappen. Jeg har sådan en oliekande, der er fyldt op med totaksolie, som man plejer at bruge, når jeg monterer cylindre. Så hvis man sætter den ind, eller hvordan man nu vil fylde sit totaksolie ind, og så bare give det godt med olie, ikke? Og køre rundt. Den skal nok brænde af, når den bliver startet, men hellere den har olie hernede. Så vil man være klar til at montere sit uoriginal 50 kubik kit eller sin 70 kubik tuncylinder. Fedt. Ja. Det var lidt om... Så det var lidt om det? Det var lidt om det, ja. Hvad nu? Kasper, så står vi her igen. Så står vi her igen. Folk ved godt, hvad klokken er slået, når vi står her. Der har været jul og nytår og lidt sygdom, og det hele er bare gået lidt i kage for os. Fuldstændig. Så vi har ikke nået det, vi gerne ville i det afsnit her. Jamen, vi har trods alt noget. Det er ikke sådan, det var helt ingenting. Men Nej. Det har været et kort afsnit den her gang. Vi har lavet nogle ting, som I ikke var med til at se, det som vi snakkede om, og vi har været ved at fræse lidt i motoren til større remskiver, og vi har vist lidt om, hvordan begrænsningen er lavet i sådan en mineralimotor. Og det har vi vist lidt om, og så får folk en forståelse for det. Ja, den cylinder, vi skal have på vores projekt her, den er meget større i skørteren, der skal ned i motorblokken, så vi skal fræse endnu mere af ind i blokken. Det vi lavede sidst, det var bare for at vise, hvordan man selv lige fjernede begrænsningen for at få en almindelig 50 kubik uoriginal cylinder på, eller en 70 kubik cylinder. Så der kommer noget mere med fræsningen, også til skyllekanaler ude i siden af blokken. Når vi har gjort det, så skal vi sådan set bare have skilt tingene ad og have det gjort klar til at komme til pulverlakering, stil og motorblok. Og så skal vi nok lige ned til maleren med nogle af de ting, der skal have våd lak. Så det næste afsnit, det bliver forhåbentlig meget bedre end det her. Ja, ej, det er heller ikke alt for meget. Ja. Vi har også optaget lidt til, der kommer nogle guides og noget senere hen, men det kommer på et senere tidspunkt, efter vi er færdige med projektet formentlig, fordi vi har godt nok rigeligt set til med det. Vi må også bare erkende, hver gang vi kommer i gang med sådan noget her, så er der bare nogle ting, det tager bare ufattelig lang tid. Det ser super nemt ud, hver gang vi ser det på en film, eller altså, når I ser afsnittene, men der er tit nogle timers arbejde bag ved de forskellige ting, vi laver. Så vi der skal heller ikke komme ret mange kunder bag om kameraet og lytte for, at det går op i hat og briller. Telefonen, der ringer, eller folk, der løber rundt ude på værkstedet. Ja, indtil næste gang, så ligger den jo bare her og venter. Så må vi se, om vi kan sætte noget tid af snart til at få den gjort klar til maler. Så det er vi formentlig i gang med, når de sidder og ser det her afsnit. Så, Kenneth, vi ses. Jeg havde vinket. Ja, Du blev ved med at snakke. Hej.